Klokken er 7, lidt over 7. Vi er i Santa Teresa, Costa Rica, og vi skal ned og surfe. Så er vi her på La Pointe Campen. Som I kan se, så huset ligger her. Værelser, hængekøjer. Heroppe der har vi loungeområdet. Pavel, en af vores dejlige La Pointe medarbejdere, er de i gang med at udstrække. Heroppe, der spiser vi morgen, middag og aften. Her det her det går ned bordtennismæssigt, når vi er færdige med at surfe om eftermiddagen. Og måske den bedste del af campen, det her. Det her vi chiller, hænger ud, når solen står på. Og hver morgen tjekker, om der er gode bølger. Så det kan sgu ikke blive meget bedre. Juice. Vegetar sandwich. Det kan sgu ikke blive bedre.